Så sandt. Mit navn er Corridon. Skal de lære det, de lærer, efter dem silder. Hvor vågner vi, du? Kun 16 timer, hva? Bondo. Jamen Sigler, hør nu her. Det er jo fordi vi har 25 lektioner, og så har vi forberedelse på 25 minutter til hver. Ti stille, dit venstresnode hundehoved. Nu skal du høre her. Du snakker om forberedelse. Du har 25 minutter til hver eneste time. Hvordan kan det være, hva'? Kan du ikke finde ud af det? Hvorfor skal du bruge så lang tid? Forberedelse af mange ting. Det er også, udover at gøre klar til undervisningen, så er det også at rette opgaver. Det er også skolesamtaler, det er også elevplaner. Det er også at tage imod mails og telefonopkald om aftenen. Det er også forældresamtaler og forældremøder. Alt det der, det er en del af de 25 minutter. Men I kan tydeligt nok ikke finde ud af det. Hva? 18% dumper i enten dansk eller matematik. Kan I overhovedet ikke regne? Sæt dig. Der er kun 1,5% der dumper i hver af de eksamener, der er i dansk. Og der er 4 eksamener. Så for hver eksamen er der 1,4 der dumper. Der er ikke noget, der hedder dumper. Man får under 0,2 i folkeskolen. Og så i matematik er det 4% i problemregning og 2% i færdighedsregning, der får under 0,2. Detaljer, Bondo. Detaljer. Din lærertam. Du har ikke vist vilje til forhandling overhovedet. Jeg er kommet her og sagt, hvad du skulle. Og det vil du ikke. Nu må du gå din vej. Lock yourself out. It's a lockout. Der er Bondo. Kører. Michael. Kører.